velkommen til Sønderskov-skolen på Økend News. I aften vil jeg gerne snakke om en 17-årig Mette, som forsvandt den 6. december 2014, er nu hjemme igen med sin mor efter 37 dages forsvinden. Dagen inden hendes forsvinding skulle hun i behandling for anoreksi på Bispebjerg Hospital i København. Da hun gik hjemmefra, ville hun gerne se nogle killinger, som naboen havde fået, men de var ikke hjemme. Derfor der er nogen, der har set hende tage et tog til Valby. Siden der er hun ikke blevet set. Ja, god aften. Ja, nu står jeg her i Paris, hvor der på disse gader i søndags gik flere millioner mennesker. For os gik 50 embedsmænd, blandt andet Helle Thorning-Schmidt, mod den terroraktion, der skete i sidste uge. Undskyld mig lige et øjeblik. Ja, hej skat. Nå, så du står i en supermarked. Om det er nogle bind, du skal købe til mig? Ja, altså, jeg synes, den der virker bedst for mig. Det er jo de der tykke natbind der. Så hvis du gerne vil købe dem til mig, så vil det være rigtig dejligt. Ja, godt. Vi ses. Jeg er i gang med noget nu. Ja, morgen. Undskyld mig. Men, som sagt, det der skete, det var, at i søndags, det var, at der gik rigtig mange mennesker på disse gader. Programmet præsenteres af lommeregneren fra Texas Instruments. Din lommeregner. Vi har 2 typer. En med solcelle og en med batteri. Tag hvad du vil have. Tilbage til nyhederne, for nu begynder det nemlig at regne. Hej, og velkommen til vejret. Vejret? Ja, det er rigtigt. I dag har det været sådan lidt blæsende. Så i det. Vi skal lige have den der. Vi skal lige have den der. Ja, så. Tak. Du ødelægger mit spotlight. Så sagt det er meget blæsende i dag. Det har været meget blæsende, det er det, jeg mener. Især hernede i Sønderjylland, her hvor det gule er ved Vestjylland. Nej, Vestjylland. Det er rigtigt. Hvad hedder det her nu? Vestjylland, det er rigtigt. Så er der også en bil, den er væltet her på Storebæltsbroen, et eller andet sted, sådan her imellem. Derimellem, det er rigtigt. Okay. Og i morgen, så regner jeg med, at jeg tror, det er det samme. I hvert fald herovre på Sjælland, de får i hvert fald lidt regn herovre på København. Her, ikke også? Og så også i Aarhus. Der kommer der lidt flud med chancer for hav i hvert fald. Det er det. Hello, today we have sport with Ronaldo, and how does it feel to win the golden shoe? Jamen altså, jeg vil bare lige først og fremmest sige mange tak til mine fans derude, især Katja Ronaldo. Ja, okay. Det føles Arne, get up! Arne, hvad har man? Arne, pas på billedet. Det der er et billede af nogle af mine holdkammerater. Rigtig godt billede. Ja, men som sagt, det føles rigtig godt. Jeg skal ud til min mor. Hun har nemlig lavet boller i kaj. Nej, Ronaldo, du er ikke færdig nu, vel? Nå, I vil se den gyldne sko? Det var derfor. Morgen. Ja, det her var så sporten. Farvel og tak. Okay, goddag og velkommen til Sønderborg. Okay, god aften og velkommen til Okay, nej. Jeg kan ikke. Hallo, jeg tæller så. Ja, og nu står vi foran Charlie Hebdo. Shit, de kommer! Du må gerne stoppe. Jeg hader skoleprojekter. Fuck alle de lærere, der giver os dem for.